I skal lige om lidt ind i Meyerheims orange talkshows sofa. Så jeg vil spørge dig, Morten. Jeg ville være nervøs, hvis jeg var dig. Ja. Er det godt at have sin far med? Ja, det er det. Det er det. Altså, det er et stort pres, der ligger på at skulle ind og være samme rum som Michael Meyerheim. Det er godt, at familien er med og bakker op. Ja, jeg har helt svorm ofte. Mm-hmm. Så du er sådan rimelig afslappet omkring at skulle ind i sofaen. Hvad med dig, Mathilde? Er der sådan lidt ærefrygt omkring det? Ja, det må jeg sige. Ærefrygt og angst. Hvad siger du, Kirsten? Jeg bliver altid fuldstændig rystende glad inden i over det hele, når jeg ser mig. Hvis I skulle blive nervøse og melde fra en af jer, så kan jeg altid sige til, så træder jeg til. Har Michael Meyerheim efter jeres mening politikerpotentiale? Alderen taler imod ham. Hvis han var begyndt på politik for 30 år siden, så var han blevet en god politiker. Kan man tale om, at det har påvirket din karriere, at du har fået lov til at blive set sammen med Michael Meyerheim? Helt voldsomt og helt utrolig meget. Det er jeg helt sikker på. Altså. Hvordan er det så for dig, Mille, at skulle møde ham nu? Jamen, jeg ser det som en kæmpe chance, så jeg er faktisk ret nervøs og lidt spændt. Jeg har utrolig meget sommerfugle med ham. Hvad har du gjort for at få lov? Jamen, det skal du ikke sige.